Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder ved Nemo.dk. I dag der skal jeg fortælle om den Miele kondenstørretumbler, som er en T8402C. Maskinen har et enkelt design og har en kapacitet på 6 kg. Man styrer maskinen her ved programvælgerne, hvor den har de mest gængse programmer, såsom skabstørt og skåneprogram osv. Maskinen her er fuld elektronisk, det vil sige, at den stopper, når tøjet det er tørt. Herover der har vi kondensbeholderen, som man skal huske at tømme efter hver tørring. Man kan også tilslutte den her maskine til afløb, og så er man jo fri for at tømme beholderen deroppe. Maskinen herinde den har det, man kalder en softcare-trummel. Det vil sige, at den er utrolig skånsom ved dit tøj, så dit tøj det holder sig pænt i længere tid. Den har også det, man kalder en trummelreversering. Det vil sige, at trummelen den kører begge veje, så dit tøj det ikke klumper sammen inde i maskinen. Den har et filter her i hver side, og så har den et filter her i lågen også. Og dem skal man selvfølgelig huske at gøre rent efter hver tørring. Så en kondenstørretumbler her, den har en varmeveksler, som sidder hernede, og den skal man huske at rengøre mindst 2 gange om året. Det var sådan ordene om den her Miele kondenstørretumbler. Men hvis I har nogle spørgsmål, så ring til os på 81 10 33 88, eller send en mail til info@enemo.dk.